bedste Zorro i Forsoningsskole er, at jeg har fået nogle nye venner, som har gjort, at jeg har ændret mig til den, jeg er. Og jeg har det sjovere med dem, end jeg havde på min gamle skole. Og så lærer jeg mere. Jeg bliver bedre til tingene her, end jeg gjorde på min gamle skole. Så det har noget at gøre med, at det er nogen, der har samme interesse som dig, som du er sammen med? Ja. Så I kan dyrke de ting, som du går op i? Præcis. Hvad er det for nogle fag, du har valgt? Jeg har valgt 10. klasse, det vil sige, at jeg har dansk, matematik og engelsk. Og udover det, så har jeg valgfag, og der har jeg så valgt design. Og så om tirsdagen har jeg sund livsstil, hvor vi lærer at lave mad. Det dybe i skolen, det er sammenholdet mellem eleverne. Der er mange gode ting, der er også nogle ting, hvor de er lidt stramme reglerne, men sådan er det.